Hej, jeg hedder Cecilie Helene Christensen, og det er mig, der vil indtale den her fokusøvelse, som du kan lytte til. Så start med at finde dig et sted, hvor du kan ligge dig ned, og hvor der kan være lidt ro. Når du har lagt dig godt til rette, så kan du lukke øjnene, hvis du har lyst. Forestil dig nu, at dit fokus er delt op som 2 små bolde på størrelse med tennisbolde. Og de starter nede under dine fødder. Ved dine fødder mærker de, hvad du har været igennem i dag. Dine fødder har båret dig hele vejen. De 2 bolde fortsætter op fra dine fødder, gennem dine ankler, og videre op gennem dine underben, forbi skinnebenet og op til dine knæ. Ved knæene bliver de også lige et øjeblik og mærker, om der er noget der har båret dig særligt igennem dagen. Fra dine knæ går boldene videre op gennem din lår og op til dine hofter, forbi ballerne og op til din mave. Og her i maven, der kan det være, at boldene kan mærke, om der har været noget ekstra særligt i dag. Måske nogle følelser, du har med dig. Dem tager boldene med videre. Boldene kører videre op gennem din mave og når op til dit hjerte. Og her i hjertet er de også lige et øjeblik. Træk vejret dybt nogle gange. Måske helt så din mave løfter sig. I hjertet kan det også være, at der er noget i boldene, de skal tage med videre. Vi kommer tilbage til hjertet igen til sidst. Her fra hjertet tager din bolde faktisk et lille spring. For nu starter de ude ved dine hænder. Så din bolde er nu ved hver sin hånd. Så dit fokus er ved hænderne, videre op gennem din håndled og underarm og op til dine albuer. Albuerne har vi også brugt meget i løbet af dagen. Så måske er boldene her et lille øjeblik også. Boldene kører videre fra dine albuer, op gennem overarmene og
op til skuldrene. Dem har du måske også brugt meget i løbet af dagen. Fra skuldrene kører de 2 bolde videre op forbi din nakke og din hals, op forbi dit hoved og ansigt, og helt op i tankerne. Måske har der været mange tanker i dag, både store og små. Heroppe i tankerne bliver vi også et øjeblik med vores fokusbolde. Trækker vejret dybt et par gange. Helt ned i maven. Heroppe i tankerne samler de 2 fokusbolde de tanker, der nu har været i dag. Og forestil dig lidt vores tanker som skyer på himlen. Vi behøver ikke at tage os af dem. Vi ved, at de er der. Der er mange af dem, vi slet ikke behøver at forholde os til og gøre noget ved. De blæser bare videre i det tempo, som vinden tager dem med. Heroppe i vores tanker samler vi vores 2 bolde, så det bliver en større bold. Den større bold samler lige lidt flere tanker sammen. Og så tager vores bold, vores fokus, videre ned forbi vores ansigt, gennem vores hoved, forbi vores hals og vores nakke, ned gennem vores brystkasse og kommer ind i vores hjerte igen. Træk vejret igen dybt et par gange, mens vores fokus har taget det med fra hele vores krop, som der er brug for, og nu er i vores hjerte. Her i vores hjerte slutter vi vores fokusøvelse. Vi mærker, om der er noget, vi er særligt taknemmelige for, særligt kede af, eller særligt glade for. Og her i vores hjerte bliver vores fokusbold og tager sig af det, den skal tage sig af. Træk vejret igen dybt 3 gange. Og hvis du har ligget stille under fokusøvelsen her, så begynd at bevæge dine fingre og tæer. Bevæg dine håndled og dine ankler. Og åbn stille og roligt øjnene igen.
Du er velkommen til at blive liggende lidt. Du kan rejse dig, når du er klar. Tak fordi du lyttede med.